goddag. Er I ved at være de sidste, eller hvad? Du ved? Ja, det er tæt på. Jeg tror faktisk, vi er de sidste, ja. Men der skulle komme en lukkervogn der med... Den kommer bagefter. Det er ikke så sjovt, hvis det bliver regnvejr. Nej, gud ej. Så du er med på, at vi skal der forbi der? Ja. Stopper du videoen?